Jeg har lovet at lægge en video op med, hvordan jeg færdigfodrer 10-rammers familier. Det der er hele min pointe, eller princippet i min færdigfodring, det er, at indtil nu har jeg bare givet noget foder. Og de her, de har fået omkring 12 kilo sukker, hvilket er tæt på og burde være nok. Men det er ikke ensbetydende med, at de har 12 kilo sukker på lager. Så derfor så kontrollerer jeg rent fysisk, hvor meget de har på lager. Og fodrer det, de mangler, for at jeg plejer at indvinde dem med 7 rammer foder. Det har jeg god succes med. Og giver dem så det foder, der mangler op til 7 rammer. Og jeg forventer faktisk i sådan en bigård, selvom de har fået præcis det samme alle sammen indtil nu, at der er mindst 10 kilo forskel på, hvad de mangler. Nogle gange er der også 15 kilos forskel, selvom det kun er 10 rammers familier. Der er bare meget stor forskel på, hvad familierne gør med det foder, de får, alt efter hvor gammel deres dronning er, og om der er en smule træk eller ikke er, og hvor stor bifamilien var, da man begyndte at fodre. Så de ender med alle sammen at se meget forskellige ud nu, og nu er omkring 15. september. Nu er det mandag i dag, jeg tror det er 19. måske. Men midt september, der tjekker man det, for at have tid nok til, at de kan tage det foder, de mangler ned, og modne det og forsegle det, inden det bliver koldt. Og det kan det jo blive lige om lidt. Altså, så de skal have god tid inden 1. oktober til at gøre det færdigt. Ja. Nu prøver jeg at tage jer med over og vise jer, hvordan det ser ud. Så er vi i gang. Det er lortevejr til det i dag. Altså småregn, overskyet og koldt. Så vi prøver at være hurtige. Det betyder også, at alle bierne er hjemme, hvilket ikke hjælper på deres humør. Jeg starter med at tage den anden bagerste op, fordi det som regel er den nemmeste. Og den er forseglet og nærmest fuld. Og den bagerste, den er kun halvfuld. Så jeg forseglet på den her side og ingenting på den her side. Så nu har vi 1,5 ramme foder. Den er fuldt forseglet begge sider. Det er 2,5 ramme foder. Den her er der noget i. Altså jeg mærker mere end hvad jeg kigger. Den her er også 1,5 ramme foder. Det vil sige, at jeg har 3 rammer i alt. Og den her så er vi inde i yngellejet. Der er en fin mængde. Der er lidt forseglet yngel her. Og lidt æg. De fik en ny dronning for et par uger siden. Hvad var det så? 3 rammer foder den her har. Det vil sige, at den mangler 4 rammer foder. Nu bruger jeg sukker, så jeg giver dem 2 kilo sukker per ramme, de mangler. Det vil sige, at den her skal have 8 kilo sukker endnu. Det vil sige, at den ender med at få 20 kilo sukker. Det er rimelig normalt. Hvis I bruger en vært, så giver jeg en 1/5 spand af de der købespande. Du ved, de der gule spande, en vært kommer i, per ramme foder, de mangler. Ja, det er bare det. Vi tager lige en til. Det er en lidt større familie, altså der er lidt flere bier i. Det behøver ikke nødvendigvis at betyde noget som helst. Udover at de havde en bedre dronning. De her, de har haft andenårsdronninger, der blev skiftet til
til nye dronninger. Normalt har jeg ikke andenårsdronninger, men det her det er nogle af dem, der kunne være potentielle, eller dem, der var her i, inden der blev skiftet dronninger, var nogle af dem, der havde potentiale til at gå videre i avlsarbejde. Det er den eneste grund til at gemme dem. Her, en fuld ramme foder. Det vil sige, den tæller vi som en. Den bærer sig om er tung, så det er også en. Så har vi 2 rammer der. Den her er tung, så det er 3 rammer. Den er ikke helt tung nok. Der er også noget yngel, men der er en del foder her, så jeg tæller den som en halv. Det vil sige 3,5 ramme. Og igen en halv ramme foder, det vil sige 4 rammer. Og en halv ramme til, 4,5. 5, altså en halv ramme foder til. Og har faktisk en hel ramme foder. Det vil sige 6 rammer foder. Og en hel til. Det vil sige 7 rammer foder. Og nu behøver jeg så ikke at kigge videre. Nu er der kun en ramme tilbage, så jeg vil lige se, hvad der er på den. Inden det begynder at regne alt for meget. Og det her det er en lille halv ramme foder. Det vil sige 7,5 ramme foder her. Men fordelt på 10 rammer, hvilket er helt normalt. Det der med, altså pointen er ikke, at der skal være 7 hele rammer foder. Pointen er, at der i alt skal være 7 rammer foder. Og en del af dem vil der både være yngel og foder og pollen i nogle af dem osv. Bare der er 7 rammer i alt, så skal det nok gå. Den her er faktisk færdig. Den bekymrer jeg mig ikke mere om før næste forår til marts. Og det illustrerer også meget godt, at selvom den her er behandlet præcis lige så godt som den, der var lige før, ved 2 familier i træk, I har set her, så er der ret stor forskel på hvordan det ser ud nede i dem. Så hvis jeg bare gjorde, ligesom der står mange steder på nettet, og gav dem 14 kilo tørstof, så ville jeg stå med halvdelen af mine familier, der havde nok foder, og halvdelen af mine familier ville have for lidt, og ville have brug for nødfoder i løbet af vinteren for at få dem igennem. Og der er egentlig ikke, altså det er en fin nok ting at nødfodre, hvis der er behov for det, men det er jo endnu bedre, hvis man kan sørge for, at behovet slet ikke opstår. Det var bare det, jeg ville vise denne gang.